Hvorfor får IS så godt fast i Mellemøstregionen? Hvad er det, der gør det muligt? Og er det fordi det vestlige samfund har kigget den anden vej, og først gør noget ved det nu? Altså grunden til, at jihadisterne har så meget godt fat, det er fordi Syrien og Irak, det er sådan nogle, det man kalder for fejlstater. Altså det er stater, som ikke fungerer. Der er kaos, der er ikke lov og orden. Og de der grupper, de opstår i lande, hvor der ikke er lov og orden, hvor der er kaos. Så længe Syrien og Irak ikke er fungerende, så vil der blive ved med at lukke sådan nogle grupper op. Ja, IS og Al-Qaida har jo tidligere haft en forbindelse. Og tror du stadig, der er en lille forbindelse, eller tror du, de kører sådan en lille terrorkonkurrence? Og hvem der kan dræbe flest mennesker. Jamen, der er en konkurrence imellem dem, mellem Islamisk Stat og Al-Qaida. De bryder sig ikke om hinanden. Men der er nogle områder i Syrien og Irak, hvor nogle undergrupper samarbejder med hinanden. Men overordnet, der er de fjender. Ja, men jeg synes bare, du sagde i et interview, at måske her om et år eller to, eksisterer Al-Qaida måske ikke mere, men de er inde under Islamisk Stat. Ja, og det Islamisk Stat forsøger at tage monopol på det hele. Og det er også derfor, den der terroraktion i Paris, den kommer fra Al-Qaida, fordi de er bange for, at Islamisk Stat tager det hele. Ja. Så det er deres måde at overleve på. Men det er ikke sikkert, at de overlever, selvom de har udført den aktion. Så Al-Qaida er på retur, og Al-Qaida er på retur, og Islamisk Stat har succes. Hvordan skal vi stoppe Islamisk Stat? Og hvad skal der til for at kunne stoppe dem? Altså, vi skal stoppe dem med militært. De kan kun stoppes med ved at det internationale samfund møder dem med landtropper. Du stopper dem ikke ved bare at kaste bomber over den fra oven. De bliver bare ved flere år. Så du foreslår, det internationale samfund. Ja, jeg foreslår, at man skal sende tropper til at bekæmpe dem.